Jeg er Emil Dinesen. Det her er min hårklinikken Hair Story. Det med mig og hår, det har ligesom altid været en ret stor del af min identitet. Det har været sådan Mille med den store manke. Efter jeg havde født min søn, efter jeg havde ammet min søn, kunne sådan mærke og se, at jeg havde mindre hår, end jeg havde haft. Lige pludselig skal man måske svinge elastikken 3-4 gange rundt, i stedet for 1-2 gange rundt. I starten tænkte jeg, men altså, det har jeg jo hørt om så mange gange. Da der var gået 3 års tid, var det ligesom ikke kommet igen. Og jeg tænker lidt, at det er et tabu, fordi at det er svært at tale om. Man vil gerne være den der ligesom har det der kraftige hår. Og så var der ikke om tanker om hårklinikken. Og jeg blev ligesom kigget på lige præcis mig selvfølgelig, og min hovedbund. Men der blev også vurderet, om det var noget, man kunne gøre noget ved, om jeg kunne blive hjulpet. Men det var bare ret skønt at finde ud af, at det kunne jeg faktisk godt gøre noget ved. Jeg kunne faktisk godt få noget hjælp til det. Der bliver ligesom lavet en ekstrakt helt specielt til lige det specifikke problem, du nu måtte have. For mig er det sådan, jeg putter ekstrakten i håret, og det er så blevet bare en rutine nu, som ligesom bare kører, og som er meget nem for mig, og ikke er tidskrævende i min hverdag. Og jeg er jo rigtig godt på vej tilbage, om man så må sige, til den manke, jeg sådan altid har haft. Det går, at den ikke bliver lige så crazy, som den var engang, men den er rigtig meget på vej til at blive fyldt med liv igen.